Den sti der, det er den, de kommer ned fra begge år. Så kommer de op dernede, og så går de lige herop og over grusvandet. Og hvorhen så? Og så ned i sø. Jeg kan da bare ikke gå med til, at de er dernede, end de er her i Misø. De skal være i Misø. Så går de jo herned i den sti der. Så svømmer de jo bare rundt her. Hvad er så problemet med det? Er det ikke hyggeligt at have bæver i sin sø? Nej, Hvorfor ikke? og den er grim og hård til. Hvad er det for problemer, du oplever ved de her bæver? Jamen, jeg har den problem med de ødelægger for mig. Min buske, mit træ. Kan du så ikke bare rydde op? Jeg skal ryge op af den. Det må de gøre dem, der har sat dem ud. Hvad synes du, man skal gøre med de her bæver? Nu er de jo blevet sat ud, og de formerer sig ret meget. Skyer. Det må man jo ikke. Nej, men så vil jeg ondt, jeg vil få dem væk. Send mig væk, send dem til København.